Uanset om man er en stat som for eksempel Grækenland, eller en privatperson som du og jeg, så kan for mange gæld være et problem. I dag der ser vi nærmere på, hvordan vi undgår, at private havner i gældsfælden, hvor de ikke længere kan betale deres regninger. Med andre ord, hvordan forebygger vi, at forbrugere overgældsætter sig? Men inden jeg svarer på spørgsmålet. Så lad os tage en tur på gågaden. Cirka hver 20. vi ser på gågaden, er registreret som dårlig betaler. Og endnu flere har vanskeligt ved at betale regningerne. Hvad så med fremtiden? Ungdommen? Ja, den tegner ikke særlig lys. For her er det cirka hver 13. vi ser på gågaden, som er registreret som dårlig betaler. Det er lidt forskelligt, hvor mange dårlige betalere der er rundt omkring i landet. På Lolland der er det cirka hver tiende, vi ser, der er registreret som dårlige betalere. Danmark er et af de lande i EU, hvor husholdningernes gæld er vokset mest. Alene på et år er gælden steget med 2 milliarder kroner. Så i dag er der 13,6 milliarder kroner i misligeholdt gæld. Hvor meget, er det, der hvor meget er stigningen på et år? Ja, det er svaret til 5,6 millioner kroner per dag. Så hvordan forebygger vi overgældsætning? Et meget kort svar, det er, en kreditgiver skal afstå fra at yde et lån til en forbruger, som ikke har udsigt til at betale lånet tilbage igen. Hmm. Hvorfor i al verden skulle en kreditgiver finde på at yde et lån til en forbruger, som med stor sandsynlighed ikke vil kunne betale lånet tilbage igen? Det er vel derfor at en kreditgiver vurderer en persons kreditværdighed netop for at se om man får sine penge igen, men låner ud. Og hvorfor i alverden skulle en forbruger finde på at låne for meget? Lad os tage forbrugeren først. Man må jo sige, at ikke alle valg, forbrugere træffer, er rationelle. Det kan være, at man altid har ønsket sig drømmeferien med hele familien den seneste Audi-model, eller Prada-tasken, der bare står så godt til ens tøj. Eksperter vurderer, at der er over 300.000 shopaholics i Danmark. Og det er bare et eksempel på irrationelle forbrugsvalg. Samtidig så er udbuddet af lån øget i de seneste årtier. Det er blevet lettere at låne, og markedsføring af lån er intensiveret. Og markedsføringen må virke, for ellers så vil man jo selvfølgelig ikke reklamere for lån. I dag ser vi reklamer i supermarkeder, ved busstoppesteder og ende i dagligstuen, når man for eksempel tænder for tv'et. Og man kan jo fristes til at skynde sig og få drømmecomputeren, den nye bil, eller hvad man nu ellers ønsker sig, når man ser reklamen ved siden af produktet, som man drømmer om. Så hvorfor vente, når man kan få ting nu? Man fokuserer på at opnå godet, frem for at se på, hvor meget koster det at låne. Så man kan altså godt som forbruger subjektivt have en interesse i at få et lån, selvom ens økonomiske forhold tilsiger, at man skal afstå fra at optage lånet. Lad os tage kreditgiveren. Hvorfor i alverden skulle en kreditgiver finde på at yde et lån til en person? som nok ikke vil kunne betale lånet tilbage igen. Det er derfor, at man foretager en kreditvurdering som kreditgiver. Man vurderer af hensyn til sig selv, hvorvidt en person har udsigt til at kunne betale lånet tilbage igen. Og så ud fra sin konklusion, vurderer man, har jeg lyst til at yde det her lån til personen. Men selv kreditgiver kan, trods en dårlig kreditvurdering, alligevel i visse situationer have lyst til at låne til forbrugere. Det kan være, at man tager sig rigtig godt betalt, man tager en stor chance, men til gengæld, så tager man sig godt betalt for den øgede risiko, man løber. Hvad man taber på den ene forbruger, jamen det kan man vinde ind på den anden forbruger. Hvad man taber på gyngerne, dem, det kan man vinde ind på karusellerne. Det er være, man ikke helt tror på, at en person vil kunne betale et lån tilbage. Men så siger man som kreditgiver, har du en eller anden form for sikkerhed? Og personen siger, ja, jeg har noget, jeg kan stille i pant, eller jeg har en, der vil kautionere for mig, en, der vil hæfte for mit lån, hvis jeg ikke kan betale. I så fald så flyttes kreditgivers fokus fra hvorvidt forbrugeren kan betale lånet tilbage over til hvorvidt øh, kautionisten kan betale lånet tilbage eller over på pandets værdi. En sidste situation er hvor en kreditgiver har en interesse i hvad lånebeløbet skal anvendes til. Det kan for være en bank som er interesseret i at låne penge ud, så kunden kan købe bankens egne investeringsprodukter. Og vi har også set eksempler inden for de seneste par år med banker, der finansierede køb af deres egne aktier. Så en kreditgiver kan altså godt have en interesse i at yde et uansvarligt lån. Det er i hvert fald, hvad jeg vil kalde det. Et lån som en forbruger nok ikke vil kunne betale tilbage igen. Men hvorfor i det hele taget er overgældsætning interessant? Er det ikke bare forbrugerens eget problem? Ser vi på konsekvenserne af overgældsætning? Ja, så er overgældsætning ikke alene til, til skade for forbrugeren selv, men også for øh, dennes husstand en eventuel kautionist, en kreditgiver og i sidste ende samfundet. Lad os tage forbrugeren og dennes husstand først. For forbrugeren og dennes husstand, så er overgældsætning ikke kun udtryk for økonomiske problemer, der kan indebære, at vedkommende må gå fra hus og hjem. Det kan også give sig udslag i sociale eller personlige problemer. Depressioner, arbejdsmæssige og familiære vanskeligheder, udelukkelse fra sociale sammenhænge, tab af status og identitet. Sådan helt konkret, så kan det være, at man ikke har råd til at sende sit barn til fodbold. For en kausionist, altså en, der hæfter, hvis forbrugeren ikke kan betale sin gæld, der kan lignende, konsekvenser opstå, for også for en kautionist, der må betale for en forbruger, kan korthuset vælte. Hvad så med kreditgiveren? Ja, han vil lide et tab på den enkelte forbruger. Men det her tab, det vil han sædvanligvis kunne indregne i forhold til en flerhed af forbrugere, en flerhed af gode betalere. Men selv kreditgiver kan sig. Så i tilfælde af lavkonjunktur, så ser vi for eksempel tvangsaktioner skyde øh, op af jorden. Samfundet i sidste ende. Ja, for samfundet indebærer overgældsætning, øgede udgifter, for eksempel øgede sociale ydelser, der afspejler de personlige problemer, som den gældsatte har. Det kan være øde udgifter til sundhedsvæsenet og øde udgifter til retsvæsenet. For eksempel fodretten, for det er der, at gælden oftest kræves ind. Derudover så kan der opstå en gruppe af evighedsgældsatte og øget fattigdom. Og endelig så kan overdreven gældsætning gå ud over den finansielle stabilitet. Har med et højt gældsniveau, så øges husholdningernes sårbarhed. Det gælder især i forbindelse med rentestigninger. For eksempel boliglån med variabel rente, eller låntager, for eksempel unge førstegangskøbere, som har lidt på kistebunden. Så med de her konsekvenser, som overgældsætning har, så kan man sådan set undre sig lidt over, hvorfor er det, at forebyggelse af sætning, fordi det er jo altid rart at forebygge frem for at afhjælpe en skade, med de her konsekvenser, så kan man undre sig over, hvorfor er forebyggelse af overgældsætning ikke nævnt i det materiale, der ligger til grund for lovgivningen. Den danske lovgivning, den er især EU-bestemt, og her er ønsket at opnå det indre marked. Altså ikke noget med forebyggelse af overgældsætning. Øh, men man kan så sige, ja, øh, i dag så er man på grund af den finansielle krise begyndt at fokusere i langt højere grad på at forebygge overgældsætning i EU, og det seneste direktivforslag om boliglån fra 2011, det fokuserer faktisk på øh, at forebygge overgældsætning. Men man kan spørge sig selv, hvorfor har forebyggelse af overgældsætning indtil nu været overset stort set i lovforarbejderne? Altså i det materiale, som loven hviler på. Jeg tror, at det skyldes, at man siger, at forbrugerbeskyttelse og forebyggelse af overgældsætning, det er præcis det samme hensyn, men det er det ikke. Det er to forskellige hensyn, som spiller sammen. Lad mig illustrere. Forbrugerbeskyttelse det hviler på den traditionelle betragtning om, at forbrugeren er en svag part, som står over for en stærkere erhvervsdrivende part, som så lettere i aftalesituationen kan misbruge den svage part forbrugeren som derved kommer til at indgå en urimelig aftale. Det man så gør i lovgivningen for at beskytte forbrugeren, det er, at man søger og jævnbyrdigt gøre forbrugeren med den erhvervsdrivende, typisk med, at man informerer forbrugeren om, hvad forbrugeren går ind til. Ja. Hensynet til at forebygge overgældsætning, ja, her er der en langt større samfundsmæssig interesse, som vi netop har set. Det er ikke i godsånd kun den enkelte forbruger, det går ud over. Samtidig er det ikke nødvendigvis tale om et misbrug af forbrugeren i aftalesituationen. Og der kan sagtens være tale om den mest rimelige aftale, forbrugeren indgår. Det er bare den kredit, det lån, der er den dråbe, der får bæret til at flyd over. Det kan faktisk være tale om kredit helt uden omkostninger. Det kan sågar være tale om et meget lille lånebeløb, men det er bare lige det lånebeløb, typisk i rækken af, en, af flere lånebeløb, som der som sagt får, øh, er den dråbe, der får bæret til at flyde over. Det er heller ikke nødvendigvis, når man indgår kreditaftalen, at overgældsætningen sker. Der kan sagtens være tale om, at overgældsætning sker efterfølgende. Det kan være, at man bliver skilt eller arbejdsløs, og det er så først på det tidspunkt, at man ikke længere kan betale sine regninger. Det indebærer, at nok kan lovgivningen formentlig forebygge overgældsætning, men da der altid vil være efterfølgende forhold, ja, så kan man ikke helt undgå overgældsætning. Så det tilsiger, at der i lovgivningen også er foranstaltninger, der afhjælper overgældsætning, altså når skaden er sket. Men nu lad os bare fokusere på, hvordan vi forebygger overgældsætning. Og måden man gør det på, det er ganske enkelt at hindre uansvarlige lån. Hindre at forbrugeren optager lån, som vedkommende ikke har udsigt til at betale tilbage igen. Lad os se lidt nærmere på jorden og hvordan den beskytter forbrugeren i dag. Den primære beskyttelsesforanstaltning i jorden det er information. Forbrugeren skal informeres blandt andet om aftalens vilkår øh, og om prisen på lånet i forbindelse med markedsføring, før aftalen indgås, i aftalen og efter. At aftalen er indgået. Det er sådan, at øh, i dag så er der en pæn mængde øh, informationer man modtager, cirka 20 informationer før aftalen indgås, og cirka 20 informationer i aftalen. Hvor det er for meget eller for lidt, det kan man diskutere. Men man kan i hvert fald sige, at det er ikke sådan, at jo mere information man modtager som forbruger, desto mere oplyste valg træffer man. For meget information kan også være et onde. Vi kender det, når vi opdaterer vores software, for eksempel på computeren, eller vi skal læse æ, standardbetingelserne, typisk fra vores bank eller forsikringsselskab, der udgør en lille bog. Ja, hvis vi tager softwaren, så kører vi lige igennem, ø, hvad der står. Vi læser ikke, hvad der står og så trykker vi på acceptere, jeg har læst det her, der står, og så får man så ellers installeret sin software. Selve formuleringen, hvorvidt informationen er forbrugervenlig, kan man også diskutere. Den allervigtigste information, som man modtager som forbruger, det er de årlige omkostninger i procent, og OP, det, det koster at låne 100 kroner i et år. Det vil sige, at hvis OP er på 40, jamen så koster det 40 kroner at låne 100 kroner i et år. Tanken er så, at man kan sammenligne to forskellige lån ved hjælp af OP, og så finde det mest fordelagtige lån. Men øh, problemet er, at det ikke alle, der ved, hvad OP betyder, og ved, at det faktisk bare betyder, at det koster det at låne 100 kroner i et år. En undersøgelse fra 2005 viste således, at kun én ud af ni personer vidste, hvad OP stod for. Men der er også anden beskyttelse i lovgivningen. En kreditgiver har i visse situationer pligt til at give forbrugeren fyldesgørende forklaringer, men det knytter sig mere til aftalens vilkår. Så har en kreditgiver en pligt til at kreditvurdere forbrugeren. Men der står ikke udtrykkeligt i loven, at kreditgiver skal afstå fra at yde lånet i tilfælde af, at han vurderer, at en forbruger nok ikke har udsigt til at kunne betale lånet tilbage igen. Endelig gælder der en fortrydelsesret på 14 dage. Det vil sige, at man har 14 dage til at træde tilbage fra lånet, fra man har indgået aftalen eller modtaget informationerne. Men som vi har set indledningsvis, så er overgældsætningen stigende i dag. Så noget tyder jo på, at den lovgivning, vi har, ikke er god nok, eller i hvert fald kunne blive bedre. Så hvad kan vi gøre, når svaret er, at jorden ikke virker? Hvad kan vi så gøre for at gøre lovgivningen bedre? Ja, jeg skal komme med et bud, det kunne være, at man kunne indføre et princip om ansvarlig långivning. Og som nævnt, i EU arbejder man allerede med at indføre et sådan princip, og det kommer til udtryk i direktivforslaget om boliglån fra 2011. Og her står der, at konkluderer en kreditgiver, efter han har vurderet en forbrugers kreditværdighed, at forbrugeren ikke har udsigt til, at kunne betale et lån tilbage i løbet af aftalens løbetid? Ja. Så skal, må han ikke yde lånet. Med andre ord, er en kreditvurdering negativ? Har en forbruger ikke udsigt til at betale et lån tilbage? Ja. Så må man ikke yde lånet til forbrugeren. Som vi så i indledningen, så er overgældsætningen stigende i det danske samfund. Så hvad er løsningsmodellen, vi kan anvende? Ja, vi kan indføre et princip, for eksempel om ansvarlig långivning. Hvis man mener, at forbrugeren måske får for meget information, eller i hvert fald forbruger uvenlig information, ja, så kan man målrette informationen og gøre den mere forbrugervenlig. For eksempel kalde de årlige omkostninger i procent for, det koster det at låne 100 kr. i et år. Man kan vælge at begrænse, jeg siger ikke forbyde, men begrænse markedsføringen af især forbrugslån, fordi markedsføring skaber et behov. Det var især de unge, så vi, der har problemer med gælden. Så for at de er rustet, når de skal flyve fra redden, så kunne man sætte privatøkonomi på skoleskemaet som en ikke-juridisk mulighed.